DNA'et er opbygget som en stige. Siderne består af deoxyribose, og imellem disse er der fosfat. Siderne er antiparallelle, og der er en kodende streng og skabelonstrenge. Selve stigens trin er baser. Disse baser er opdelt i puriner, som er adenin og guanin og pyrimiderne, som er tymin og cytosin. Alle baserne er indholdige. Baserne hænger sammen med hydrogenbindinger. Cytosin og guanin sætter altid sammen, og tymin og adenin sætter altid sammen. DNA er indlejret i kromosom. Kromosom er et lille, langstrakt struktur, som bærer vores arvelige egenskaber, altså generne. Kromosomerne findes både i planter og dyr. Antallet af kromosomer varierer fra art til art. Replikationsprocessen er inddelt i 6 faser. I første fase åbner helikasen DNA'et. I anden fase putter DNA-polymerase nukleotider på den ledende 3 og 5 op. I tredje fase sætter DNA-polymerase nukleotider på følgestrengene 5 og 3 retning. Dette sætter afsnit på ca. 1000 nukleotider på ad gangen. I fjerde fase dannes der nogle loops på følgestrengene. I femte fase fylder DNA-polymerase hullerne ud med nukleotider i 5 og 3 retninger. I sjette og sidste fase lukker ligasehullerne. RNA-enzymer åbner DNA-strengen og sætter RNA-nukleotider på. RNA-polymerase binder sig så til DNA's dobbeltstreng i promoteren. Enzymet bevæges så hen ad dobbeltstrengen. Dobbeltstrengen åbnes lidt ligesom en lynlås. Så bliver der sat RNA-nukleotider på, så der dannes en RNA-kopiering. Terminatoren frigør enzymet fra DNA'et. Det vil sige, at resultatet bliver en RNA-kopi af genet. Dette bliver så kaldt for det primære transkript. Det primære transkript indeholder både introns og exons. Efter transkription sker der en bearbejdning af transkriptet. Dette kaldes for en RNA-editering. Transkription foregår i cellekernen. Translation sker, når mRNA transporteres ud fra cellekernen til cytoplasma igennem nogle porer i kernemembranen. Dette kan vi også se på figuren lige ved siden af. mRNA bindes så i cytoplasmaen, som jeg har sagt før, og de bindes så til nogle ribosomer, som bevæger sig mod mRNA og styrer oversættelsen til aminosyrer. Et enkelt ribosom omslutter så 6 nukleotider på mRNA ad gangen. 2 tRNA-molekyler kan bindes til mRNA. Når et rigtigt tRNA går sammen med det rigtige mRNA, så bindes deres aminosyrer sig sammen. Aminosyrerne, der sidder bagerst, den bliver så frigjort. Ribosomen frigør så tRNA, som har frigjort aminosyren og binder et nyt tRNA. Aminosyerne fra det gamle tRNA bindes til aminosyrerne på det nytilkomne tRNA. Dette gentages så. Det første tRNA, der sættes på mRNA, har altid tripletten UAC og koder altid for aminosyren methionin. Speciosomer består af små RNA-molekyler og proteiner. De små RNA-molekyler bliver kaldt for small nuclear RNA, og de forkortes så som smRNA. Det er selve speciosomerne, som udfører bearbejdningen. Splicing sker ved, at snRNA-partikler bindes til RNA, og så opstår der nogle loops, som så skæres af. Det færdige RNA kaldes for mRNA. Overordnet set er mutation en ændring på genets baser, som senere hen kan have indflydelse på aminosyren og derved proteinet. Mutationerne kan have kromosommutationer eller genmutationer. Genmutationer opdeles i udskiftning af baser. Dette sker oftest ved en enkelt base omdannes, så de pares med en forkert base ved celledeling. For eksempel salpetersyren kan deaminere nukleotider, det vil sige fraskalte en aminogruppe fra molekylet. Så kan cytosin omdannes til uracil. Uracil pares med A i stedet for G.
og gennem de næste celledelinger udskiftes C med T. Bortfald og indsættelse af baser. Mutationer kan opstå ved UV-stråling, og radioaktiv stråling kan fremkalde kemiske ændringer i DNA. 3 forskellige mutationer. Silent-mutation. Det er en mutation, der ændrer i DNA'et, men ikke ændrer på aminosyren. Fremskridt-mutation kommer med et mRNA, der har fået nukleotid for meget eller et for lidt. Det rykker koderne, så der er en aminosyre for meget eller for lidt. Derved bliver hele proteinet ændret. Punktmutation er en base, der ændres og kan skiftes en insertion og en deletion.